Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en Heyday video. Jeg havde ikke forventet, at jeg ville lave de her slags videoer igen, men de er blevet helt vildt efterspurgt, og min lyst til at spille Heyday er kommet tilbage, så derfor så vil jeg selvfølgelig filme en Heyday video til jer i dag. Jeg kan se, at jeg får notifikationer, det var da irriterende. God start på videoen. I dag der skal vi bare lave sådan en helt normal gameplay, fordi ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sådan gøre, men altså bare som vi plejer, fordi det er så hyggeligt. Jeg skal lige sætte en ny busk ind her, kan jeg se, hvor blev den af? Der. Der er kommet noget helt nyt i Heyday, som hedder Gårdpas, Farm Pass på engelsk. Og det går ud på, at der er sådan nogle forskellige mål, man skal nå. Både nogle daglige mål og nogle mål for hver sæson, og en sæson tror jeg er hvad? Eller flere sæsonmål om 5 døgn, så sådan, ja, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, en sæson er 32 dage. Der er i hvert fald 32 dage tilbage i dag, som man kan se heroppe i toppen. Herinde på pasvejen, der kan man så se, man starter herover ved det her hus. Og så går den her kylling herop af, fordi man får de der kyllingepoter, eller hvad det overhovedet er. Så for eksempel, så har jeg i dag fuldført den her startfremstilling af 2 produkter fra Vokkøkkenet. Og nu skal jeg så plante 2 frugttræer og fylde 3 bådkasser. Jeg skal lige se, om jeg overhovedet kan det. Luksus. Den kan jeg godt fylde. Og så skal jeg se, om jeg har nogle flere af dem her, som jeg kan. Så, se, så bliver mit gårdpas fuldført. Så kan jeg gå herover og se. Og så fik jeg, så hvis man går herind, så rykker kyllingen sig, fordi den har fået nogle flere. Så hvis jeg hvis jeg får 5 mere af de her kyllingefødder, så får jeg så de penge, der er hernede, altså 9.200. Og hvis man betaler, det synes jeg er lidt nederen, at man skal det, men det koster 45 kroner, og det varer så i 32 dage. Hvis man vælger at betale for det, så får man også de ting, der er heroppe i toppen. Så f.eks. man får det, der er nede i bunden, får man altid. Men det, der er oppe i toppen, får man kun, hvis man betaler. Og det kan man så spole frem og se, hvad man kan få ud af det. For eksempel så kan man få lov til at få sådan en hat her til ens dyr. Ligesom at jeg for eksempel har en hat på mine kyllinger. Og hvis der er nogen af jer, der vil vide, hvordan man sætter en hat på, så gør man, at man redigerer sådan her. Og så kan jeg trykke på den her. Så kan jeg vælge en hat. Den her vil jeg gerne have. Og så får den her. Så får de hver anden sådan en hat på. Så har de nogle forskellige hatte på. Sådan her. Lige meget. Og den der, den kan jeg så ikke få, fordi jeg ikke har det der gårdpas. Men den er også flot, men jeg gider altså ikke bruge penge på det. Jeg har i forvejen brugt for mange penge på Heyday. Vi skal have fundet ud af, hvad jeg skal gøre med den her båd. Jeg prøver at sætte noget i min avis, fordi jeg vil jo gerne have hjælp til den der. Så nu sætter jeg bare lige noget i. Og så skal jeg lave nogle flere af dem her. Jeg har ikke flere æg, så det kan være lige meget. Sådan. Lad os bare lige starte med at lave noget af det her. Fordi det har jeg ikke så meget af. Og så kan vi lave nogle majs. Så synes jeg, at vi skal tage ind og fiske, fordi lige nu i lokalopgøret er jeg i gang med en fiskeopgave. Og i mit lokalopgør, eller min, hvad hedder det, ikke lokalopgør, mit nabolag. Vi er med i det her lokalopgør, og lige nu er vi på 3. pladsen. Og hvad har vi indtjent indtil videre? 1 række. Så. Det er okay, men det går ikke sådan der mega godt, men det er fordi, at der er ret mange, som ikke laver noget. Alle de har lavet 0 opgaver, og så er der nogen, der har lavet 2, og jeg kan se den ene, Rasmus, har måske kun opnået at lave 1 af dem. Men så ellers så er der nogen, der har lavet, ja, og jeg har også kun lavet 1 faktisk. Men jeg er i fuld gang, jeg skal nok nå at lave dem alle sammen, men ja, det er altså lidt træls. Så i slutningen af det her opgør, eller hvad man kan sige, hvis ikke folk har lavet nogle opgaver, så smider jeg dem ud. Og så hvis der er nogle af jer, som spiller rigtig meget Heyday, og som gerne vil deltage i opgøret, så kan I hoppe ind og joine opgøret, eller vores nabolag, og så være med i vores opgør, eller hvad man kan sige. Jeg synes, det er lidt besværligt, de der Heyday-ting, noter og navne. Jeg er også blevet dårligere til det, fordi jeg ikke spiller lige så meget Heyday, som jeg plejer. Men jeg spiller stadig. Jeg havde en pause, hvor jeg faktisk slet ikke spillede. Men nu er jeg begyndt at spille sådan mest egentlig om morgenen og om aftenen, og så sådan der, hvis jeg keder mig i skolen. Men ikke sådan i timerne, men f.eks. i pauserne, hvis jeg lige har tid. Men faktisk ikke engang, jeg spiller ikke særlig meget i skolen, faktisk. Jeg spiller helt klart mest herhjemme. Og også hvis jeg sidder i offentlig transport, faktisk.
Så det er et lille lifehack, hvis man har internet, fordi nogle gange så kan man også køre på nogle strækninger, hvor der er vildt dårlig internet. Det er mega træls. Vi fanger fisk. Og jeg har snart fanget 80 kilo. Nej, 102 kilo hedder det. Jeg har fanget 80. Kom så, lille fisk. Og jeg bliver ved med at tage den røde. Nå. Noget helt andet. Grunden til, at jeg faktisk filmer en heyday video og ikke en livestream, det var fordi, at jeg skrev ud på min Instagram story, og var sådan der, hvis jeg laver en heyday video ting, vil I så helst have, at jeg filmer en video eller en live. Og jeg troede faktisk, at I helst ville have, at jeg lavede livestreams, men der var faktisk flest af jer, som ville have, at jeg filmede en video. Så nu gør jeg det i stedet for. Så hvis I synes, at det er federe med live, så må I gerne skrive noget i kommentarboksen, fordi jeg kan jo lide at lave begge. For mig er det egentlig nemmest bare at gå live, fordi så skal jeg ikke redigere videoen og sådan noget, men jeg har jo heller ikke noget imod at redigere videoen. Jeg synes, det er helt fint, at jeg kan godt lide også at redigere og sådan noget. Så det skal I ikke tænke på. Det er bare, hvad I bedst kan lide. Om I bedst kan lide live eller video. Ja, det var det, jeg prøvede på at sige. Så det kan I bare skrive ned i beskrivelsesboksen. Nej, ned i kommentarboksen. Wow. Det er også det her med, så ja, jeg ved ikke, hvad jeg prøver på at sige. Jeg er virkelig dårlig til at formulere mig. Jeg kan godt mærke, det er langt siden, jeg har filmet de her heyday-videoer. Okay. Nu sætter jeg bare en masse i gang i mine maskiner, så de kan få produceret. Og jeg har ikke engang noget mælk. Jeg laver en masse gedeoste. Kan jeg få noget mælk? Har jeg nok til at fodre? Ja, ja, det kan jeg sagtens. Dejligt. Og undskyld, at der kommer notifikationer på min telefon. Det ved jeg heller ikke lige. Det plejede jeg at være god til at slå fra, men det har jeg sgu ikke lige været god til den her gang. Så det var da ærgerligt. Er der nogen, der har hjulpet min båd nu? Nej, bøv. Og min ear. Og se, jeg steg i level for ikke så lang tid siden. Der kom jeg i level 76. Og jeg har fået fersken træer, og de er så flotte. Ej, jeg er virkelig sådan der. Wow. Mega glad. Nå, i næste niveau, der får jeg et taco-køkken. Salsa, taco, 10 diamanter og 2 marker. Så det er jo meget dejligt, kan man sige. Lige udover, så skal jeg til at flytte den her maskine. Jeg gør det på forhånd, gør sådan der. Ja, ja, det ser fint nok ud. Så kan der være plads til dem der. Nå. Har jeg noget? Har jeg? Det kan jeg godt løbe. Lidt af. Sådan. Og lad os gå ind i byen lidt, fordi det er lang tid siden, jeg har været ind i byen. Så de har nok brug for mig derinde. Byen. Wee. Der har jeg stadig ikke fået hjælp, og så smed den ud. Især om jeg sagtens bare lige kunne have taget et bær, og så fået ham der til at få hjælp, men det magtede jeg ikke. If you understood what I meant. Sådan. Wow. Jeg tror også lige mine dyr, de skal have mad herovre. Kom så. Vågn, giraffer. Og hvad med ham der? Skal han ikke så noget at spise? Måske ikke. Nå, det gider du måske ikke. Cutie. Nå, nu skal vi se, om jeg kan finde ud af at hjælpe dem her. Ej, det gider jeg altså ikke. Nej. Det kan jeg heller ikke. Det kan jeg godt. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Ej, hvor irriterende. Okay, nu spørger jeg bare om hjælp, fordi jeg magter det simpelthen ikke. Lol. Må jeg se, hvad jeg nu kan gøre? Er der nogen, der hjælper mit råd? Nej. Altså, hvis ikke, at der er nogen, der hjælper min båd, så kommer jeg ikke igennem den her opgave eller den her båd, fordi det gør jeg bare ikke. Jeg gider ikke. Så vigtigt er det heller ikke. Før, det var også det, altså sådan der, mit engagement i forhold til for eksempel at få sendt min båd afsted. Før, der døde jeg sådan der op i mit hoved, hvis jeg ikke fik sendt min båd afsted. Og nu er jeg sådan lidt, ja ja, det er bare et spil-agtigt, sådan jeg overlever. Og det er måske egentlig også en meget sund holdning at have til det, fordi det er sådan, ja, så meget helt, det gider jeg heller ikke spil-agtigt. Så det er meget godt.
Så får vi lige sået lidt mere. Og så skal vi have sat nogle flere maskiner i gang. Se om jeg kan lave noget i den her. Jeg har ikke nogen æg, men altså der er jo masser. Jeg har masser af mad til dem. Stop! Sådan der. Det ser helt fjollet ud, de har forskellige hatte på, de der. Sådan. Det ene er bare sådan en fødselsdagshat, og det andet sådan nogle julevarmere. Eller ørevarmere. Nå, skulle vi lige se, hvad mangler jeg at gøre herinde. Fodre 5 reservatdyr. Jeg har fodret 3 ud af 5, så der mangler jeg lidt. Og jeg er i gang med syltetøj, og jeg er i gang med jordbær. Det kan I se herovre. Og jeg er i fuld gang med min jordbær. Og plant 2 frugttræer. Hov. Ej, det er træls. Highland mand, der skal foretages vedligeholdelse. Nej. Det vil sige, at den her heyday video, den stopper om 5 minutter. Det er godt nok træls. Nå, men så må vi jo bare lade det være op til skæbnen, hvornår at den her heyday video stopper. Så blev det en kort omgang den her gang. Det var da lidt ærgerligt. Nå, men lad os lige i hvert fald hurtigt få fjernet nogle træer. Nå. Okay, det havde brug for hjælp, så prøver vi at tage det her i stedet for. Du skal også skæres ned. Så kan vi sætte et nyt æbletræ her. Og et nyt æbletræ der. Whoop. Yay. Se, så har jeg klaret alle mine daglige mål. Se om... Nej, næsten fremme. Sådan. Vi kan lige sætte en masse til salg i min butik. Og faktisk lige se, om jeg har... Jeg kan næsten opgradere, men ikke helt endnu. Okay. Nå, så kan vi sætte nogle huer til salg. Og tomatsovs, eller juice hedder det. Sådan noget her. Blomster. Lige nu prøver jeg bare at spare en masse penge op, fordi jeg også skal købe en maskine næste level. Og jeg ved ikke, hvad den koster. Jeg har ikke været inde og tjekke det. Men jeg tror, at den er ret dyr. Altså, jeg tror, den koster sådan noget 500.000 eller et eller andet sindssygt. Så nu må vi se. Jeg har lige nu 400.000, så jeg skal nok nå det. Det er ikke det, men det kan også godt være, at den koster mere. Jeg har ingen idé om, hvad den koster faktisk, den der maskine. Så det er meget spændende. Eller det bliver spændende. Også med taco-køkken sådan der. What? Jeg synes faktisk, det er vildt grineren. Sådan det der med at komme i de højere levels. Hvor mange mærkelige... maskiner man kan få, sådan da jeg var i de helt små levels, sådan level 20, der var jeg sådan, oh my god, jeg glæder mig til, at jeg kom i level 100, og jeg var sådan, okay, what the fuck, jeg kommer aldrig i level 100. Men altså, man ved jo aldrig, nu er jeg i level 76, og sådan, hvis man spiller lidt en gang imellem, så føler jeg egentlig, at man kommer ret hurtigt op i levels. Man skal bare producere en masse i maskinerne, fordi hver gang, at man indsamler det, man har produceret, så får man XP. Så det i sig selv giver faktisk ret meget, synes jeg. Det ved jeg ikke, om det er mig, der synes det, men ja. Så. Nu har jeg sat en masse til selv. Så kan det være, der er nogen, der gider at købe det. Ej, de her skal fælles. Det var da irriterende. Woop. Og takkebrev til dig. Og... kan jeg lave nogle cookies eller et eller andet? Det var en masse af det der. Ej, jeg kommer ikke til at klare den her båd. Det er da godt nok irriterende. Og den der puslespilsbrikbåd. Kan jeg slet ikke lave en toast? Jo, en toast, men så mangler jeg stadig 2. Og nu har jeg lige... okay, jo, måske kan jeg godt nå det. Men man ved aldrig. Let's see. What can I do more? Bare sætte noget mere i gang i maskinerne. Fuck, jeg har meget bacon. Hvad sker der? Shit. Sådan. Måske ikke mere sushi. Nej. Sådan. Wow. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for min skærm. Hvorfor den blev så mørk lige pludselig. Det var da irriterende. Jeg skulle altså lige op for lyden. Eller for lyset hedder det. Det var meget bedre.
sådan. Ej, jeg tror snart, jeg skal have plantet nogle tomater og sådan noget, fordi dem har jeg ikke så mange af. Se lige ind i gang af dem der. Og det kan jeg ikke sætte i gang. Kan jeg sætte noget i gang her? Ej, hvor er jeg dum. Jeg brugte lige flere af mine tomater. Det skulle jeg ikke have gjort. Stupid. Kan jeg lave noget herover? Ja. Den kan jeg lave. Og ikke noget der. Vi kan lave noget herover i mine. Ej, noget jeg er kommet i tanke om, at jeg skal huske at sige til jer. Nu kan jeg, håber jeg, at jeg når at gøre det i den her livestream, fordi hey, det lukker jo ned lige om lidt. Nå. Det er fordi, i december måned inde på Gregs skov, der er der sådan en julekalender, så der ligger sådan nogle gaver rundt omkring på hans farm, f.eks. her den 24. og den 15. og så skal man lede hver dag, men man kan kun åbne den på den dag, som det er. Så i dag, der er det f.eks. den 2. december, jeg ved selvfølgelig ikke, hvilken dag I ser den her video, og hvornår den kommer ud heller. Men lige nu, der er det den 2. december, så nu skal jeg lige finde den der fucking gave. Ej, 7. 8. 19. 10. Ej, det er svært. Nej! Nej! Ej, fuck, det er irriterende. Virkelig dårlig slutning på en livestream. Eller ikke en livestream, men en video. Var det typisk? Nå. Ej, det kan jeg næsten ikke holde ud at slukke videoen eller lukke videoen på den her måde. Men det tror jeg altså bliver det, fordi jeg skal noget her til aften, så jeg bliver nødt til at smutte og videre i systemet. Mega irriterende. Men tusind tak fordi I så med. Det var mega hyggeligt. Og så blev det en lidt kortere hate i video. Og så ser jeg også, om der er stemning for flere videoer. Fordi hvis der er vildt mange, der ser den her video, og vildt mange, der liker den og skriver kommentarer og er glade for at have set den, så ved jeg, at jeg skal lave flere af dem i fremtiden. Og hvis der ikke er så mange, der ser dem, og ikke er så mange, der skriver, at det er fedt, så gider jeg måske ikke lave dem, selvom jeg stadig spiller hate i. Så det er fint nok, det blev en kort video, men mega træls. Fuck hvor irriterende, og nu nåede jeg ikke at finde den der gave ind hos Greg, så vi fandt ikke ud af, hvad det var. Men det er i hvert fald et tip her i december måned at gå ind hos Greg og finde de der gaver inde på hans gård. Så ja, tusind tak fordi I så med i den her video. Husk at skrive en kommentar, hvis I har et eller andet at sige. Og ellers så ses vi forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!